med, for hun skal lave rap og flikflak selv. Ja, og jeg er kun 8 år. Ja. Så hun er ret stolt. Og først rører du mig. Ja. Husk at gøre det hurtigt. Flot! Godt, nu skal hun gøre det selv. Ej, 2 gange hvor du rører mig. Ej, 1 gang. Vi gør det en til gang, hvor jeg lige rører hende. Og det er første gang, hvor hun skal gøre det selv. Ja. Så derfor så skal vi lige være sikre. Ja. Selv. Og ja, det er meget lang tid siden, jeg har lagt en video op, så ja. Kom så. Nå! Ej. Så bare gør den hurtigt. Ja. Så nu skal hun prøve selv, hvor jeg stadig har min hånd, men ikke rører hende. Ja. Så Nu prøver jeg. så husk at gøre den hurtigt. Ja, vi har sådan en rim. Ja. Okay. Luna, hun er ikke svag. Hun har lært flikflak i dag. Hun skal lære. Nå, Ja. nej. Men du har jo lige lært det. Ja. Wow. Okay, så vi gør det lige en til gang. Jeg har sådan nogle problemer med, at nogle gange kan jeg godt risikere at falde bagom, eller det føles som om. Kom så. Okay. Hurtigt.